Et spørgsmål til jer begge to, Kasper og Pierre. Er I Question for skuffet over both of you. resultatet på baggrund af kampen? Og Are you Kasper, kan du lige disappointed sætte på ord på Pierres indsats? about the result after such a game? Jeg tror ikke, jeg kan sige skuffet, men I can't say that we're ærgerlig. disappointed. Der var but mere. Altså, der var et It's a resultat. shame Grunden til, at jeg ikke kan there sige, at jeg er was a skuffet, det er result fordi, at jeg synes, vi that we leverer. could have gotten. Men der var mere i den. I can't say we're Jeg havde en god disappointed fornemmelse hele vejen op til den because her kamp, we did og well. jeg troede, vi kunne, We had a vinde good den. feeling about this game, Jeg and synes, vi we spiller en god believe that we kamp, can men win. I think we played well. det vigtigste for mig, det er, at vi i dag spiller, But the som most Danmark skal important spille. thing for me is Og det er sådan, at vi that skal we præstere. play like we Og did man today kan tabe, man in kan the vinde, men det er upcoming sådan her, vi games. er. We can Og det win, er we can lose, det, but der danner grundlaget for at lave gode kampe og få store resultater. playing Der like var mere i this, kampen. like we did Der var mere i today, kampen. is Men the most important jeg synes, thing. vi There was leverer. much more in the game. We did well. Det er, når Pierre er bedst. words Involveret, about Pierre. god på bolden, This is Pierre erobrer, at his driver holdet, best. He's sender signaler involved, til he holdet, sender signaler til fights, stadion, he sends sender signals to the players, to og the det er stadium. det, vi har set nogle gange med Pierre, når det tager fat i We've seen ham, this og han before når det her niveau, with Pierre. så When he tager han reaches holdet this på nakken. level, he just carries the whole team. Fantastisk præstation. Sikke en impact, der er i den He her did kamp fantastically. for Pierre. Og What jeg an synes, impact det er også værd at nævne, at vi hænger he godt made sammen in i this det. game. Altså, Pierre har også en ramme og We also have to mention that we're well nogle connected. positioner rundt på banen, som passer godt sammen. Og jeg synes, Pierre is vi kommer playing med et on godt different udtryk med en stor positions præstation. or Her. in different positions that are well connected, and I think that we overall did well. Efter 1-1 mod Slovenien, så blev alle spørgsmål indledt med et tillykke til den slovenske træner. Der var ikke nogen, der sagde det til dig. Det vil jeg så tillade mig den her gang, efter den indsats. We said congratulations to the Slovenian team, and this time I say congratulations to you. Du har mødt kritik, What is the spillerne har mødt difference kritik, alle har sagt, at der var masser, der ikke fungerede. Du siger, at det her The er first game where you got a lot of men det er de criticism samme and spillere, så people hvad er saying det? that it just Hvad er didn't forskellen? work. For at være ærlig, But it's the same jeg har players også hørt, playing, at so vi what ikke is the kan tåle difference? kritik, og det kan vi godt. Vi I var heller heard ikke that tilfredse med we're not good det at samlede receiving billede af criticism, Sloveniens kamp. and Vi var we skuffet can. over, at vi ikke kan holde det, og at vi ikke kan præstere After gennem hele the kampen. Men der var Slovenian masser af game, we gode were minutter, som minder om det her. Også i Sloveniens But kamp. there were some Vi kunne parts holde of the den game igennem that kampen her, synes jeg, reminded som of vi ikke kunne i den today's første game. kamp. Der kunne vi ikke holde den på den måde. We did Men der var masser af det some udtryk, things som today vi that we så couldn't i dag, in også i den sidste kamp. the Men first one. det er jo helt But, rigtigt, there were og jeg er some fuldstændig på similarities linje med between det, the at vi har let i et And stykke the- tid efter det I her know that udtryk we've been i en hel looking kamp, sådan en hele stykke for- indsats, hvor vi for kommer op this på de kind of her game navler. for Det er some fuldstændig time. rigtigt. Vi har aldrig nogensinde benægtet It's det, jeg har altid taken sagt us det. a while. Og jeg synes, vi viser det i I've dag. never Jeg synes, vi er denied this. deroppe, hvor vi siger os, det er And sådan her, vi er. I Det er just sådan think her, vi that gerne vil udtrykke today os. we showed Det er med den how we kvalitet, med really den play and ild, how we really og express den passion, ourselves. og som jeg siger, man kan With tabe, quality, man kan with vinde. passion, Det er with the sådan her, vi fire, gerne vil and være. as I said, we Og can det win, synes we jeg, vi can så en lose, helt but stykke this is indsats for how alle på we want banen to i play. dag. And I think that we showed a really spørgsmål til great Pierre. Banen opfra performance så from banen ikke everyone. særlig god ud at løbe rundt på. Hvordan var den nede på banen, Pierre, selvom det jo gik meget godt? The pitch and the grass weren't banen really var- good. Overfladen var In okay. a good Der var condition. steder, What hvor can you say den about rev that? lidt op lige pludselig. Men The surface was overordnet okay. set There var were den some okay. Det er parts klart, that at nogle gange, så, som jeg that sagde, så weren't, blev den but reddet op overall lidt. it was okay. Det var okay. Det var ens for alle It mænd was på okay. banen, så det var, I det var think som it det var. was the same for everyone on the pitch, so Hvor stort nothing et to say tema har there. det her været med at sparke udefra? Question Morten for scorede, both. jeg tror det er 12-13 lange skudsmål, der er How much lavet have we allerede i talked about turneringen. Hvor stort et tema har det kicking from været outside the box? for jer op til kamp? Jeg har ikke stået og sagt, at I skal skyde på mål. Så haven't det, told jeg tror anyone ikke, jeg har to- hørt mig sige det, men vi har snakket To om, shoot vi snakker om, at vi har outside fået of the nogle mål. box. Pierre har scoret også op til den her We told slutrunde him, med, we talked og about vi har that snakket om, we at did bolden that we er god have at sparke scored before, på. Og vi har allerede set også til kicking from træning, at outside of the der kan box. virkelig strikes rigtig and hårdt we og also godt og we've så also videre. seen it at training Det er sessions selvfølgelig that noget, we're vi har able to noteret do os that. også af de andre kampe, at man kan se That's de something that her we sparker. Vi har dygtige sparkere. Noted also from different Så det games var godt at se. Pierre var or også, from previous games. også tæt på i dag. Jeg havde set and den der, da han lige trækker den, Pierre had- så nu hammer han den ind igen. Had one shot jo, vi havde et that par gode was spark i very dag. Morten, close efter han today. scorede, skulle han også lige forsøge igen. Morten tried one more time Mangler after lige det sidste scoring, for at lave nummer 2. but we just
missed the last. Kan I måske begge to sætte et ord på Morten Hjulmand, hans præstation i dag og også målet? Can you both say something about Morten Hjulmand and his goal and his goal? Altså jeg synes Morten han sådan også med de præstationer, den måde han er kommet ind på landsholdet på, har tidligt lovet os vist, at her har vi en spiller, som gerne vil være involveret. Her har vi en spiller, som forstår, hvad der skal til, som ikke holder sig tilbage, som spiller til grænsen, og det har vi jo set fra ham i hans udvikling, både på klubhold, men også de gange, han er kommet ind, han tripper og skubber og gør de ting, han kan for at sige, hey, jeg vil spille, og gør alt, hvad han kan for at holde samtidig. Jeg synes, ham og Pierre klæder hinanden derinde. Jeg synes, der er et rigtig godt flow med vores tre bagved, og med Pierre og Morten, som holder spillet levende og fleksibelt. Det kan jeg rigtig godt lide at se. Det er mere komfortabelt med bolden, og for lange perioder, hvor vi styrer det. Så en stor personlighed og en dygtig spiller, der er i fuld udvikling. Vi har ikke set det bedste endnu, og det er en flot indtræden på vores landshold. Ja, han har en meget god midtbanemarker. He's a very good spiller, hedder Morten. Og det jeg godt kan lide ved ham, det er, at han har en rigtig attitude og rigtig tilgang. Der er mange, der snakker det der med at være perfekt, eller være god hver gang og så videre. Det tror jeg handler rigtig meget om tilgang og mentalitet. Jeg synes, Morten har en rigtig mentalitet til at få en sjov karriere. To this and to having a really good career. Frank Hellmann aus Deutschland, Frankfurter Rundschau. Ich hätte mal eine übergreifende Frage. Es war ja auch heute wieder ein Spiel ähnlich wie in Stuttgart mit ganz vielen Fans aus ihrem Land, über, glaube ich, 15.000. Alle Spiele sind geprägt von einer ganz besonderen Atmosphäre, auch heute mit Engländern und Dänen. Es ist halt ganz anders als 2021 bei der Pandemie und auch ganz anders als in Katar, als ja weniger Europäer da waren. Ist das auch ein Grund, dass diese EM bisher anspruchsvoll ist und auch vielleicht sehenswert und attraktiv ist? Vielleicht kann auch der Spieler kurz was dazu sagen. And maybe the player can say something as well. Auf Deutsch oder Englisch? Naja, auf Deutsch, okay. Werde ich versuchen. Ich muss ehrlich sagen, dass bisher die Stimmung des Fans, des Landes einfach sehr toll ist, sehr freundlich ist. Man hat das Gefühl, die Menschen kommen her, um Fußball zu feiern. Und als Spieler merkst du das. Und ja, ich muss einfach sagen, dass bisher, was ich auch von unseren eigenen Fans gemerkt habe, es ist wie zu Hause zu spielen. Und ja, kann nur das Ganze bisher Turnier loben, aber bisher macht das schon Spaß. Pierre hat alles gesagt, so ich glaube, das ist total richtig. Danke. Jonas fra BT her. Det er til dig, Kasper. Jeg så, du tog en video af fansene inden, eller da I trådte på banen første gang inden kampen. Kan du sætte nogle ord på den her atmosfære, der var, og eventuelt også, om det var det, the atmosphere when you ran out on the pitch for the first time? Der gav problemer for? Ikke opfatter han, at der er en mand i ryggen på ham. It gave problems for what? Jeg vil starte med at sige, at det er fantastisk. Endnu en gang. Vi siger, at vi gerne vil være sådan her, men stadion er også sådan her, når vi er bedst i Danmark. Og den opbakning, vi fik fra danskerne, det mærker vi, og det er det andet spor, det allerbedste hos os. Så når man går ind og kigger på det stadion og ser alle de her mennesker, som vi ved er drønet ned igennem Europa for at komme ned og støtte os. Vi ser nogle billeder inden for Frankfurt i dag også. Det er fantastisk at være en del af, og det giver os noget. Det giver os virkelig et kick. Det er, som der også blev sagt, det er altså noget helt andet. Det er både en bedre oplevelse for dem, der er på stadion, og det giver noget bedre fodbold. Fansene, altså fodbold er for fans. Fodbold er for folk, det er derfor vi er her. Og de hjælper os rigtig meget til at få det bedste frem i os, så tusind tak igen endnu en gang for den opbakning. Det er fantastisk. We'll take the last three questions now. Hi, Tom Barkley from The Sun. Question for Pierre. Pierre, you played with Harry Kane for a long time at Spurs. It's very rare that he comes off, but he obviously did in the second half, along with a few other England players who started to look quite tired, whereas you guys seemed very, very energised. Did you get the sense that England was starting to tire in this game? I understand. To be fair, England have so many good players, so
sometimes to get just fresh energy or a different type of personality in the player can change the game. Ollie Watkins, who came in for Harry, is also a great player, scored many goals this year, and immediately when he came on, I remember we looked at each other, at the Danish players, and started to understand, okay, here's a player who is very, very fast and good at running in behind, and maybe this is what they wanted. We saw very quick after some direct balls, so maybe they wanted to change something, which is also fair. Like I said, they have many good players, and of course we also know Harry is their leader. So I don't know. You have to ask their coach the reason for the subs, but they have good players, good different personalities. So yeah, why not? Hallo, Erik Peters, Bild. Frage auf Deutsch erstmal an Emil. Wie hast du es geschafft, heute Jude Bellingham zu stoppen? Und die Frage an den Trainer, es gab so viele Weitschusstore bei dieser EM heute ja auch. Woran liegt das? Vielleicht an dem Ball oder was ist der Grund dafür? Ich habe, glaube ich, nicht Bellingham, das heißt es, gestoppt. Das macht man als Mannschaft. So wie man Harry Kane und England versucht zu stoppen. So, wir haben es alles zusammen gemacht. Wir waren gut vorbereitet, wir waren gut organisiert. Und ich finde auch die Spieler, die reingekommen sind, haben super Energie reingebracht. Und ja, das ist ein Zeichen des Mannschafts, dass wir halt alle sehr gut zusammenspielt und gut vorbereitet sind. We now take the last question. Hello, Pierre, question please from Romanian media. I know that you have a special friendly relationship in Tottenham with Radu Drăgușin. If you could have a message for him here to Euro. And if you could have a little comment, please, about this brilliant start of Romania against Ukraine 3-0, especially because could be in the next round Romania-Denmark a special game, depending by the places in the group, yeah? Before I start to speak about too many games forward, for us the most important thing now is to recover and to prepare the next game. We face a really good team, so the focus is not past the group, is on the next game, and then after we can take it from there. On Radu, good boy, good player, good mentality. I had the pleasure of driving him every morning for a couple of months to the training ground. So yeah, we spent some time together, and is a player that has adapted well and will be even better. So good luck to him. Not against Denmark, but yeah, good boy. This is the end. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you, guys. Thank you. Okay.